Ja, det er smukt, det der, Gemantas. Kontrollere dig. Kravl op. Tag fat i toppen af hovedet og kravl op. Ja, kontrollere de arme. Længere op. Lige på. Ja. Arm. Au. Op igen. Op, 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 op. Tonnen. Venerosa. Sambo. Sambo-fejler. Kom så. Lav. Kom så. Ikke slam. Ikke slam. Ikke slame. Bare hurtigt ryk. Hurtigt ryk nedad. Så kommer du lige ud. Hiv hans arm fri. Hiv bare hiv ned hans arm. Hiv ned hans arm. Tag fat om hånden på ham og hiv hans arm ned. Bare hop. Ja. Yeah. Bare fodlås, fodlås. Kører du bare straight. Lille finger, lille. Pas på din egen fod. Kom ud. Yes. Kom op, op på ham, op på ham. Og så kontrollerer du. Lavt, Gemantas, det står alt for højt. Bare ind og lav dobbelt igen. Og lav på ham. Og så bliver bare, ja, sådan der. Så tager du den, tag den. Så kører du, guillotine. Bare op og jump guard, og så trækker du. Træk, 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 træk. Gemantas, du laver en ham. Lav, kan du takke? Ja. Sådan. Du skal have hans ben ud på, på samme side, så du skal slame ham. Bare ryst ham, ryst ham, ryst ham, ryst ham, ryst ham, ryst ham, ryst ham. Ned, yes. Yes. Sådan der. Mod lille tå, lille finger mod lille tå. Fuck, det er Mathis rejse, der er ikke noget, ja. Kom det ingenting der. Ja. Hvor mange flere kræfter han har? Husk ikke at krydse benet ind over. Kom ud af den der, Gemantas. Kom ud af den der, kom ud af den der. Bare træk benet til dig. Ja, fik jeg det. Nej, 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 nej. Gemantas, det er der. Op, Gemantas, op. Ja, butterfly. Og så gør klar til at flippe ham. Jeg tager en flipper. Ja, det er det samme. Okay, Gemantas, de arme der. Ja, sådan. Ryk, så op og ryk. Ja, det er godt det der, Mantas. Lige der, lige der, lige der. Så tager du den. Sidenbær, kontrollere ham før du gør noget. Kontrollere ham først. Ikke kryds ryderne, ikke kryds ryderne. Spas. Bare hiv til. Bare hiv til. Hiv til. Hiv til. Hiv til. Det går ondt på ham. Det går ondt på ham. Hiv til. Tag en dyb, dyb indånding, Mantas. Dyb indånding. Det går ondt på ham. Vi kan se, det går ondt på ham. Ja, det er smukt.